Jeg vil nu lave et par øvelser for maven, som du kan følge med på. Og i første omgang så vil jeg forklare, hvordan du gør det på den helt rigtige måde. Og start med at faktisk tage en hånd på maven, den anden hånd kan du tage bag ved hovedet. Og så hvis du flader maven ud ved at presse korsbenet i gulvet, sådan, så din mave bliver helt flad, altså flad, som du kan lave den under din hånd. Og det bliver endnu bedre, hvis du kommer op, så tæerne snitter gulvet, uden der er vægt på dem. Så kan du virkelig mærke, at du presser korsbenet ned. Og bare lige komme ned igen. Så det er det, vi går efter, at du får presset korsbenet i gulvet. Hvis du gør det samme, men du løfter benene sådan lidt højere op, så er der en tendens til, at det buler op inde på midten, med den lige buemuskel, som jeg også kalder franskbrød umiddelbart. Så det er derfor, at vi prøver at komme tilbage, presse korsbenet i gulvet, og så løft op på tæerne, og suge maven ind, og så mærker du, at du er så flad, som du overhovedet kan blive. Så det er det, vi går efter. Tag hænderne bag ved hovedet. Pres korsbenet i gulvet. Kom op på tæerne. Når du er her, så kan du godt måske få krampe, så slip fødderne, men hold benene, hvor du er landet her. Løft overkroppen op 3 gange på nederen. 1. Løfter højere op. 2. Løfter lidt højere op. 3. Spænd omkring sædeknuderne hernede. Og så kommer du stille og roligt ned. Først når du er helt nede, slipper du spændingen i din mave. Kommer op igen på korsbenet, eller pres korsbenet, gulvet op på tæerne. Slip fødderne og løft overkroppen op igen. 1. Pust ud hver gang, løft op. 2. Og løfter lidt højere op. 3. Spænder omkring sædeknuden, alt hvad du kan. Du kan lige tjekke med tæerne, om de stadigvæk når gulvet, hvis du strækker dem ud. Og så stille og roligt ned. Og en gang til. Pres korsbenet, gulvet op på tæerne. Og 3 gange op. Udåndinger hver gang. 1. Sug maven længere ind. Løft op. 2. Hold albuerne ud til siden, så du ikke trækker dem frem. Løft op. 3. Spænd omkring sædeknuderne. Udhuler maven. Og pust ud også, når du skal stille og roligt ned. En gang til. Pres korsbenet, gulvet. Kom op på tæerne. Slipper fødderne. Løft op. 3 gange. 1. Sug maven ind. Løft højere op. 2. Løfter lidt højere op. 3. Holder den. Spænder omkring sædeknuderne. Og kommer stille og roligt ned. Og vi gør det bare en sidste gang. Ikke. Pres korsbenet, gulvet op på tæerne. Slipper fødderne. Løfter op 3 gange. 1. Løfter højere op. 2. Løfter lidt højere op. 3. Og spænder omkring sædeknuderne alt hvad du kan. Sug maven ind. Tjek du kan nå med tæerne. Og stille og roligt ned. Og bare slap af.